Tjek det helt nye Altella merch ud og få din helt egen Altella hoodie, kasket eller t-shirt. Følg linket til shoppen i beskrivelsen og bestil allerede i dag. Kan I huske Retail Tycoon? Det her, det er Store Empire. Det koster 25 Robux at være med, men alle siger, at det her, det er Retail Tycoon 2. Det er meget bedre end Retail Tycoon, som var virkelig, virkelig fedt. Så jeg synes, vi tjekker det ud. Jeg synes, vi tjekker det ud sammen i fællesskab og finder ud af, om vi kan bygge den største, den fedeste, den bedste butik, som Roblox Store Empire nogensinde har set. Det koster som sagt 25 Robux at være med til at spille det, men så er der også det, ikke også? Så er der også det, så jeg tænker, vi starter ud, og så kommer der nok en eller anden tutorial til at starte med, og så må vi lige så finde ud af, om vi kan finde ud af at spille spillet, eller om det bliver svært. Jeg tror ikke, det bliver svært. Nu siger det bare lige, jeg tror ikke, det bliver svært. Hej, og velkommen til Empire. Det står der ikke, hva'? Der står, det første, du skal gøre, er at sætte nogle hylder op. Ikke også? Fordi kunderne kan ikke betale dig, hvis ikke du har noget at sælge. Selvfølgelig rigtigt nok. Klik på byggeknappen. Okay, okay. Vi gør det. En standard hylde koster 500 bananer. Hvor skal standard bananhylden være? Der. Det er en meget lille butik, vi har. Vi sætter to. Okay, vi sætter to. Vi sætter... Hvorfor der? Der er en sten inde i min butik. Wow, det gider vi ikke af. Okay, det næste du skal gøre er at bestille nogle varer, så vi har noget at putte på hylderne. Det er en god idé. Det er en god idé. Vi kommer til at putte to forskellige slags ting på, fordi kunderne de elsker bare, når du har forskellige ting. Okay, klik på inventory. Inventory, inventory, det gør vi. Det gør vi. Okay, så check out the scroll bar. Okay, adjust the scroll bar. Hvordan gør vi det? Aha, så vi kan sætte den til 25. Okay, vi er 25 nu. Så kører vi candy, selvfølgelig. Vi kører slik. Første vi kører, det er selvfølgelig slik. Så skal vi gøre det samme for udstoppede bamser. Sådan, vi har gjort det. Vi har gjort det. Lad os fylde det på hylderne. Close. Ja, det vil jeg gerne. Det gør vi der. Vi har gjort det. Vi har gjort det. Vi må bruge stokværktøjet. Det er den der aktieværktøjet. Okay. Vi har... Okay. Så unlocker vi nyt stof, når vi bliver større, mere level. Okay. Så vi sætter legetøj på den ene. Ja, nu gør vi. Legetøj på den ene. Han har gjort det. I spiser lemon squeezy. Det er... Hit the candy. Okay, vi har gjort det forkert. Nu har vi gjort det med candy. Sådan. Wow. Vi skal gøre det samme med den anden, skal vi ikke? Vi skal gøre det samme med den anden, bare med det der. Sådan der. Hvad er det der op? Hvad er det der for en dræberkanin? Hvorfor ser det sådan ud? Oh god. Du skal bruge et kasseapparat. Jamen det kan jeg godt se, men jeg kan ikke klikke på den jo. Vi gjorde det. Vi var lige ved at blive fanget i fælden, hvor man ikke kan gøre noget. Men vi gjorde det. Kan jeg få fjernet den her sten her, tak? Okay, åben byggemenuen. Og så klik på utilities måske. Cash register. Den koster 1000 bananer. Den skal vi have, ikke også? Den skal være... Kan vi rotere den? Vi kan rotere den. Den skal være herovre, skal den ikke? Nej, hvor skal den være? Det er... Giver det mening? Det fylder meget. Det fylder sygt meget, det her kassebræt. Det kommer til at være her, ikke også? Jeg kommer til at være her. Alle synes, det er en god idé, der her. Wow, vi har gjort det. Vi har bygget et kassebræt. Det næste, vi skal bygge, er en arbejder. En til at arbejde her. Wow. Hey, kom på der! Okay, nu skal vi bare åbne den. Vi har gjort det. Du har klaret tutorialen. Tak skal du have, spil. Wow, vi har gjort det. Hvem kommer og køber noget nu? De kommer der i deres mega fede bimmer. Hvad skal de have? Han skal selvfølgelig have slik. Det er perfekt, de kommer med et barn, fordi jeg har ikke andet end slik og legetøj. Slik og bamser, du skal huske at betale. Jesus Christ, de var lige ved at gå uden at betale. Der kommer flere nu. Okay, nu er der gang i den her. Nu er der mega gang i den. Vi har 4.361 penge. Er du sød til at modbetaling her? Sådan, har vi lidt flere penge. Vi har ikke særlig mange penge, men vi har lidt flere. Wow. Okay, er vi den eneste på... Der er også nogle derovre. Skal vi ikke lige tjekke, hvad de andre har i deres butikker? Så kan vi få en idé om, hvad man kan sådan, fordi vi er lige nu den absolut mindste. Ham her, han er meget fed. Okay, det ligner sådan en teknobutik herinde. Hvad sker der? Du har sådan nogle selvbetjeningskasser. Det vil jeg da også have. Hvad er det der derop? Jeg skal da også have noget derop. Demon Girl. Står hun selv i kassen, eller? Hun står selv i kassen. Det kan man måske. Det kan vi måske. Hvorfor er det så, jeg har hyret en gut til det? Jeg tror, vi tjener okay med penge nu. Okay, så der er nogen, der har kridset herovre. Hvad skal der ske? Lad mig samle det op, mand. Hvem var det? Jeg skal vide, hvem det var. Var det dig, din møgeunge? Hvis du kaster med ting over igen, så bliver jeg sur. Du røver jo ud i min biks. Går de over i hjørnet, fordi de godt kunne tænke sig at smide affald derovre? Hvad sker der lige nu? Okay. Lad os bygge noget mere. Ikke også? Vi bygger... Boldshelf! Ja. Det tror jeg nok, vi skal have. Sådan. Der kommer der til at være bolde der, I tror ikke? Tror jeg nok. Okay, hvad skal vi have den her?
Hvad kan vi købe? Bouncy balls eller beach balls? Okay, så går vi i inventory og finder bouncy balls. Eller, der kan nok kun være den ene, ikke også? Vi køber bouncy balls. Bouncy balls er det første, vi køber. Sådan der. Vi er, oh god, har vi købt det nu? Okay, vi har købt det nu. Vi har storage 54 ud af 200. Og vi har næsten ikke mere candy tilbage. Og næsten ikke mere legetøj, så det kører vi ned af. Sådan, det har vi købt der. Alt som slår jeg. Vi har gjort det. Jeg skal nys. Kender det? Kender det, jeg skal nys? Sådan, vi gør lige sådan den der. Nej. Okay. Ja, okay. Altså, vi behøver ikke ringe efter en ambulance. Sådan. Bouncy balls der. Wow. Jeg ved ikke, hvordan I har det med birkepollen. Men jeg har det ikke særlig godt med birkepollen. Der er meget birkepollen i luften lige nu. Jeg prøver at undgå at spise ting, hvor der er birketræer i. Men ved du hvad? Der er birketræer i hvad som helst, der jo. Nej. Hallo. Candy, blev der sagt. Sådan der. Der. Stuffed toys. Vi skal fylde det op, jo. Vi skal fylde det op. Vi har gjort det. I fællesskab sammen har vi gjort. Hvem har gjort det her? Hvad? Hvem er der smider skrald på gulvet? Hvad tror de det er? Hvorfor tror de det er i orden? Forstår simpelthen ikke. Okay, så længe der ikke er kø, så tænker jeg, så kan vi blive ved med at putte ting i butikken, ikke også? Lad os se. Manage, hvad kan man der? Vi kan male stof, og vi kan bygge et land. Hvordan ser det med levels? Okay, vi er level 1 nu. Hvordan bliver vi level 2? Requirements. Så skal vi have 13.000 net worth og 2 plots of land. Okay, hvordan får vi plots of land? Hvad koster det? Land. Koster 2.000 for den næste. Vi har vel en nu, ikke også? Vi skal bare have en mere. Jeg ved ikke, hvad der giver mening først her. Jeg tænker, at vi udvider butikken noget mere, ikke også? Skal vi udvide vores lille døgneren her. Vi udvider døgneren med frugter. Nej. Vi skal have frosne ting, mand. Vi skal have frosne ting. Godt, frysepizzaer. Det er det, folk kommer for at købe. Folk elsker Comkeens frysepizzaer. Det er det, vi skal have, mand. Det er det, vi skal have. Sådan, så er der med en frysepizzaer. Og hvad kan der så være i dem ting? Hvad finder vi ud af nu ved at gå hen i? Kan vi overhovedet købe noget at putte i? Oh god. Har jeg købt noget, vi ikke kan... Åh oh, nej. Der kan være mælk og juicy. Ah, okay. Alle sammen slår bag. Der kan være mælk og juicy, ikke også? Vi skal have mælk. Det her skal vi have. Check og juice. Oh yeah. Sådan. Der er ikke mere plads tilbage. Vi bruger halvdelen af pladsen endnu. Okay, så... Nej. Der skal være mælk. Ikke også? Oh ja. Og der skal være juice. Han har gjort det. Vi har alle sammen gjort det. Prøv at se, hvor meget de elsker juice, mælk og juice nu. De kunne slet ikke få nok. Hallo? Hvad sker der? Hvorfor smider de skrald på gulvet hele tiden? Hvad sker der herovre, mand? Det er bare sådan en losseplads. Kan vi købe et skraldspand? Det kunne være smart. Decoration. Concrete. Walls. Der er ikke nogen skraldspand her overhovedet. Det er der ikke, vel? Så det kan vi ikke få. Okay, der er stadigvæk ikke rigtig kø her. Så jeg tænker, at vi kan blive ved med at putte ting ind i musikken. Indtil der sådan for alvor bliver kø, ikke også? Fordi han arbejder, han giver den bare gas, ham der. Han giver den bare gas. Hvad med ansatte? Der er også mere parkering. Åh, vi har masser af parkering, har vi ikke? Er der alt det her? Er der parkering i alt det her? Jesus Christ. Lad os lige se. Workers, hvad kan vi mere hyre? Custodian, hvad gør det? Nu har vi hyret en. Okay, jeg håber lidt, det er sådan en, der godt gør rent. Lumber worker. Okay, vi kan se det her. Goes around your store, cleaning og garbage. Okay, så nu har vi hyret en vicevært. Vi hyrer en vicevært. Vi kan købe sådan en her. Lumber worker med level 6. Manageren level 2. Okay, så er vi ikke helt nu. Vi har stadig nogle penge at bruge, ikke også? Jeg tænker, vi køber... produce? Jeg tror, det er frugt og sådan noget, ikke også? Vi kan bare have den der, kan vi ikke? Skal vi nøjes med en den her gang? Vi nøjes med en af dem der. Okay, så kan vi købe hvad? Hvad skal der være i den? Bananer, æbler? Æbler, de kan holde sig længst tid, ikke? Oh god, vi løber tør for stof her. Er vi ikke? Nu kører vi lige, så der er en del i stok i hvert fald. Sådan den der. Bouncy balls. Apples. Og vi kan ikke mere. Okay, vi kan købe lidt mere. Vi har ikke mere plads. Goddammit. Stok der. Der skal være æblers. Der er næsten ikke mere slik tilbage. Jesus Christ. Der. Der skal der være stuff. Candy stuff. Der skal der være... Hvad er det der? Juice? Det er sådan. Sådan, vi gør det nu. Alright, er der kø her? Så vi har faktisk kun 3 parkeringspladser. På trods af, at der er alt det her plads her, så der må de jo ikke holde. De må kun holde inden for båsen her. Okay, fint nok. Hvor er ham der min custodian egentlig? Er det dig? Hvad er du for en? Hvorfor er du så sur? Er det dig, der skal gå og gøre rent her, eller? Gør du ikke det? Custodian. Fyrer vi. Det var ham.
Han gjorde ikke noget. Vi har fyret ham. Han gjorde ikke noget. Han var overhovedet ikke penge i hvervel. Så han er blevet fyret nu. Easy peasy. Lemon squeeze. Prøv at se, de elsker at købe æbler alle sammen. Laver vi kassen herovre? Vi laver ikke rigtig kassen. Lad os prøve at se, om vi kan udvide med noget mere parkering. Sådan. Nu har vi 4 parkeringspladser. 4 parkeringspladser har vi lige nu. 4 parkeringspladser. Så begynder der så småt at komme lidt kø herovre. Vi har brugt alle penge, kan I se det? Vi har brugt alle monetosten lige nu. Print errors. Hvad gør det for noget? Didn't buy anything going home. What? Hvorfor kører de ikke noget? Så sig da det bedste, hvorfor de ikke kører noget. Se, vi laver lidt penge. Vi tjener 320 minutter. Okay. Det er ikke så meget. That's not enough. That's not enough. Vi skal lige restock den her bounty. Åh nej, vi har ikke flere bounty balls. Vi har ikke flere bounty balls. Vi kører lige ind igen her. Det er bounty balls. Vi skal have mere storage. Kan I se det? Det er bounty balls. Ser du der? Hvad sker der? Go away. Okay. Vi tjener ikke nok penge endnu. Vi tjener slet ikke nok penge. Vi laver slet ikke kassen på det her. Vi har alt for meget stof bare på lager. Vi laver ikke penge nok. Vi laver ikke penge nok til det. Lad os prøve at se, hvad vi kan gøre. Kan vi... Hvis nu vi maler vores butik helt vildt flot. Primær farve. Gul. Gul. Og det er ikke noget, man gør, der kommer en gul bil der. Gul er bare... Gul er sådan en nettofarve, ikke også? Det er sådan en discount butikfarve. Og alle elsker discount, ikke også? Alle kan godt lide discount. Og den anden skal være... Er det den bagpå der? Okay, den skal være grøn. Sådan. Wow. Og væggene, de skal være sort. Nej, de skal ikke være sorte, vel? De skal være... Den der hvid. Den der ved. Sådan. Det er meget fint der. Kan vi kalde vores butik et eller andet? Fordi lige nu hedder den ikke noget. Ikke også? Der er ikke engang noget tag på. Prøv at se, han har alt muligt stof herovre. Okay, ham der. Han er sindssyg. Lad os lige se ham herovre. Lad os lige tjekke ham her butik ud. Han har Craigray ham her. Det er jo et supermarked. Det er jo en Bilka det her. Han har bygget en crazy Bilka. Der er en, der købte 24 varer. Det er ham der. Ham med vikinghjelm. Han købte 24 varer. That is a lot of varer. Okay. Så det her, det er det, vi skal gå efter, eller? Det er det, vi skal gå efter. Det kan vi jo slet ikke endnu. Vi tjener jo slet ikke nok monetos. Okay, jeg ved ikke, hvad det næste skridt skal være. Skal det være at købe et stykke land mere? Pick up trash. I'm gonna pick up the trash, man. Skal det være at købe et stykke land mere, så vi kan udvide med flere ting, mere plads? Vi kan få 2 kasser? Eller skal det være en parkeringsplads mere? Fordi lige nu er der ikke rigtig kø sådan hele tiden. Der er lidt kø, men aldrig sådan rigtig kø, vel? Der er aldrig sådan rigtig kø. Så det kan godt være, det er en parkeringsplads mere. Can't buy anything work cash registers. Hvad snakker du om? Der er der kasse bare lige her, mand. Hvorfor går de? Hvorfor kører det ikke noget? Jeg ved ikke, om vi skal gå efter at få sådan noget auto-restock på. Der skal vi nok have en manager, skal vi ikke? Vi skal gå efter at blive level 2. Okay, vi har fundet ud af nu. Vi skal gå efter at blive level 2. Det må være planen, ikke? Planen må være at blive level 2. Nu skal vi lige se, kan vi fylde noget op her? Der var 4 æbler i storage. Okay, fedt. Og vi kan se over tallene her. Så se, mælk for eksempel, der har vi 54 i storage. Er det det, der står der? Vi har i hvert fald masser. Vi har hvert tilfælde masser. Sådan der, og dig, der har vi også lidt. Juice. Chokolade til gengæld. Der har vi masser. De køber rigtig meget chokoladeslik. De kan rigtig godt lide at købe slik. Vi skal have nogle flere æbler. Vi er nødt til at købe nogle flere æbler. Æbler. De er vilde med mine æbler. De kan godt lide mine æbler, ikke også? Vi køber nogle flere æbler. Sådan der. Okay, vi har 1600 penge nu. Jeg tror, vi køber en markeringsplads mere. Sådan. Vi køber en markeringsplads mere, fordi der er plads til flere kunder herinde, som kan svine helt vildt. Åbenbart, for det gør de. Jeg skulle aldrig have fyret ham. Cannot buy anything without cash register. Okay, så hvis køen er så stor her, så køber de ikke noget. Der kan ikke stå mere end 4 kø. Prøv at se, de går uden at købe noget. De går uden at købe. Det er ikke godt. That's not good at all. De går uden at købe noget. Okay, så er vi nået max her. Vi har nået max. Så det næste, vi skal, det er at udvide, så vi får mere plads, og så køber vi kasseapparat mere. Jeg tror, vi går herned. Lige se, hvad kan man hernede? Man kan købe ret mange penge for ikke særlig mange penge. Skal vi ikke lige lave en... Vi har arvet nogle penge af vores farmor, ikke også? Vi har arvet lidt penge af vores farmor. Den bruger vi til at udvide butikken. Det var sødt af vores farmor. Det vil bare sige, det var pænt af hende. Så det bruger vi selvfølgelig til at udvide butikken i hendes minde, ikke også? I hendes ære. Vi har købt den der nu. Alright, så langt så godt. Så lad os lige gå hen i manage. Se levels. Level 2. Se, nu har vi 2 plots af land. Nu skal vi bare have den der op, så vi kan blive level 2. Og level 2 får vi alt det her stof. Vi får selvbetjeningskasser. Det skal vi have. Det siger jeg bare, de selvbetjeningskasser, det vil vi gerne have. Det kan vi rigtig godt tænke os. Kan vi så bygge her, eller? Hvad koster den mini wall her? Det er den der, ikke også? Den her skal vi have. Hvorfor har den den farve? Hvorfor kan vi ikke bygge den? Floors måske? Jeg har jo købt det her. Det er mit, det her. Okay, vi kan bygge dertil. Så det her, det er det, vi har. Okay. Vi skal, hvad laver I derude? Det er en byggeplads.
I skal ikke gå ud på min byggeplads. Kan I komme væk derfra? Der er ikke noget her at se, vel? Smut, pomfrit. Hvad laver de her? Okay, så kan vi bygge noget her? Okay, det kan vi godt nu. Måske skulle vi bare have, vi skulle bare have gulvet, ikke også? Så kommer vi til at have... Nej, vi skal ikke have vinduer endnu. For tidligt med vinduer nu, vi bygger bare sådan der. Sådan der. Okay, skal vi sige engang, at det er over? Vi har gjort det. Vi har gjort i fællesskab sammen, dig og mig, der har vi gjort det. Nu skal vi bare finde ud af, hvordan vi flytter det der. De der væg der, hvordan sletter dem? Destroy. Sådan. Ah. Sådan. Nu er det ikke en byggeplads mere, nu må I godt gå hen. Så nu skal vi, okay, nu kan vi sætte kasseapparaterne. Sætter vi kasseapparaterne til at være her, ikke også? Sådan, fordi så sætter vi et til. Så sætter vi et kasseapparat til. Utilities, kasse register. Så har vi to kasseapparater nu. Okay, men vi har to kasseapparater, så skal vi selvfølgelig også have to. Skal vi se, om kan jeg selv arbejde her? Den er grøn. Kommer der varer her? Skal jeg gøre noget? Hæ? Gør noget, du? Hvad skulle det være? Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Vi hyrer ind til det. Jeg er ikke den bedste til det, vel? Så vi hyrer ind til det. Workers. Cashier. Der. Og så hyrer vi lige en custodian igen. Hyrer lige en custodian igen, fordi der er alt for meget affald her. Der er alt for meget affald. Sådan. Sådan, mander. Okay, er det dig, der går og samler affald op? Det er det. Skønne, mander. Okay. Så nu har vi masser af penge. Lad os lige starte med at fylde op i hylderne. Lad os lige starte med at fylde op, ikke også? Så jeg tror, vi kan købe, så vi har et lager af en eller anden art. Hvis vi køber sådan en storage ting, også? Ikke, er ikke det, vi skal? Det er sådan lageret. Den kommer til at skulle være et andet sted senere, men lige nu er den der, ikke også? Fordi så får vi et større lager. Så kan vi gå ind. Se, nu har vi plads til 450. Hvordan? Nej, nice. Så kan vi købe 50 candy, 50 stoftøj. Sådan, det bliver vi glade for. Og så kører vi 50 mælk, 50 juice, og nu har vi ikke flere penge. Og så har vi ikke flere penge, vel? Og så kan vi fylde op her. Der er tomt alle mulige steder. Mælk, der, juice, der, candy, der, stoftøjs. Der er ikke flere æbler. Der, ævlebævler. Vi har ikke flere æbler. Okay, så vi skal have flere æbler og bounty balls. Inventory, der, bounty balls, apples først. Og så bouncy balls lige bagefter. Så det er jo ikke godt. Sådan er det. Æbler og bouncy balls. Så målet lige nu må være at få alle de ting, vi kan sælge. Så vi har alle tingene, ikke også? Så vi tager den her. Det er bouncy ball. Hej. Så vi skal have alle produkterne, for der er masser af produkter lige nu, som vi slet ikke har. Se, vores net worth er steget til 8.000 nu. Wow. Nej. Nice. Så vi kunne fjerne, så mover vi den her. Herover. Fordi så kan vi sætte, prøv at se her. En shells, vi kan sætte sådan en her. Og så kan vi have strand, så skal vi have de der beach balls der, ikke også? Og så kan vi sætte en produce shelf mere herover til bananerne. Kan I se det? Og så skal vi have nogle flere af de her standardhylder. Jeg ved ikke helt hvor mange standardhylder, men vi har lige dem der i hvert fald. Vi skal lige have dem i hvert fald. Og så skal vi have købt nye ting. Okay, så en inventory, beach balls, dem skal vi have. Åh ja, dem bliver vi glade for. Fordi det kan være herover, ikke også? Dem kan vi sætte her. Det er beach balls. Åh ja, så er der, hvis der er nogen, kom og køb bolde. Kom og køb bolde, og kom kine, ikke også? Det er det, der sker. Herover har vi bananer. Ja, den skal vi lige have købt først. Vi skal lige have købt Los Bananas. Det er, han har gjort det nu. Det er, bananas. Det er, værsgo. Og så har vi nogle nye ting hernede, vi skal prøve at putte på. Det er kun kitchenware, vi ikke har lige nu. Så, okay, så kører vi noget køkkenting. Det er sådan nogle køkkenting også. Vi kører nogle køkkenting her, og vi sætter den på. Det er klar. Kitchenware. Nej, så vi har faktisk en hylde for meget lige nu. Goddammit. Vi har en hylde for meget lige nu. Men jeg tror, vi har plads til at opgradere, ikke også? Så hvis vi nu kører nogle flere parking. Det er. Nu kører vi lige. Kører vi lige bare lige et par stykker mere. Sådan der. Ikke også? Så tror jeg altså, vi er ret godt kørende i vores base lige nu. Nu tror jeg, vi er ret godt kørende. Ikke også? Nu skal vi bare sørge for, at der hele tiden er fyldt op her. Og hold øje med, om der kommer rige kunder ind, fordi de rige kunder, de skal selvfølgelig have særbehandling. Det er klart, de lægger flest penge i basen, så skal de også have særbehandling. De har fortjent særbehandling, ikke også? Rige har altid fortjent særbehandling i Kompkins butik. Ikke noget problem. Skal jeg noget mere slik over? Wow, prøv lige at gemme noget til de andre, mand. Det er candy. Ja, så er jeg nødt til at fylde op lige snart, de har været der. Hvor meget slik købt det der? Hvor er ham der rengøringsmanden? Skal jeg hjælpe dig herover eller? Jeg gør det meget hurtigere, end du gør. Du er helt vildt lovlig til det. Okay. Mange tjener. Vi tjener 613 i minuttet lige nu. Det er okay. Så I siger de noget? Jeg tror ikke, de siger noget lige nu. Har de, er der bare skønt i Kompkins butik, eller? Er der bare det? Alle hygger sig bare. Der er 12 gæster. Okay, så vi har...
Vi er ikke på 13.000. Jeg ved ikke helt, hvordan når den... Hvordan vi får den her til at stige sådan. Men hvis vi kan bygge en bænk. Vi kan bygge en grim bænk. Ikke bare, det er ikke engang bare en bænk. Det er en virkelig, virkelig grim bænk. Den kan vi bygge. Okay, det bliver vi glad for. Wow. Det ligner ikke engang en bænk. Det ligner et hundefængsel. Så når man kommer ind i butikken, og så kan man lægge sin hund herind. Og så er det sådan en hundefængsel, mens man handler. Mens man shopper, ikke også? Så er hunden derinde. Goddammit. Okay, så æblerne, de ryger som varmt brød. Æblerne går som varme æbler lidt. Sådan der. Bananerne. Nej, nej, de går ikke sådan rigtig bananas. Vi skal stadig have for 3.000 mere. Hvordan får vi det? Vi går ind i build. Siger vi move. Mover vi den her. Derned. Og dig mover vi også hernede. Sådan der. Og så kan vi nemlig have, så kan vi have noget mere stof herop. Den her. Bare fordi det ser lidt pænere ud sådan. Det ser lidt pænere ud sådan der. Sådan der. Og så kan vi hernede have flere standardhylder her, ikke også? Sådan. Der er ikke meget plads i Comkins butik. Men ved du hvad? Det er der normalt heller ikke i Netto. Netto, jeg er ikke så vild med Netto. Og i hvert fald ikke den i Brøndshøj. Fordi der er ikke særlig meget plads i den. Jeg får stress af at være i den, fordi der er ikke så meget plads. Og det er den butik, vi laver her. Det bliver skønt. Det bliver skønt. Jeg ved ikke helt, hvordan de skal stille sig i kø til den der, men det er lige meget. Det er lige meget, men så kan vi fylde mere på dem her, og så kan vi få flere varer på lager, og så stiger vores net worth. Så jeg tænker, i næste episode, hvis jeg kunne tænke jer ind til, så bliver vi level 2, og så udvider vi biksen med de resterende penge, som vores farmor har givet os. Ikke også? Hvis I godt kunne lide den her video, og gerne vil se noget mere ting, så skal vi trykke på like dem. Så med en kommentar ned med, og fortæl mig, hvad du synes. Tak fordi du så med. Jeg håber ikke meget, vi ses i næste video.